I dag skal jeg møde nogle personer, som er rigtig traumatiserede over forskellige modetrends. Så derfor er jeg taget ud på IKEA. Kom med og lad os møde dem. Det sker nemlig herinde, at 5 modige unge mennesker har valgt at dukke op i dag for at tale om lige præcis deres traume. Kom med, de sidder herinde. Jeg tror, jeg er klar til at snakke om det nu. Hvor jeg oplevede noget af det mest traumatiske i mit liv. Ej, jeg mår så dårligt, når jeg tænker på det her, altså. Men Det virker bare lidt for surrealistisk i mine øjne. Altså Jeg gik totalt i panik. Jeg tabte alle mine varer, og jeg måtte bare smutte. Og mine øjne begyndte bare at svige. Det føltes som om, der var en, der tog mine øjne ned i syre. ej, jeg forstår ikke det. Ej, En person, der bare står med sokkerne helt op ovenover bukserne. Altså, jeg kunne have grædt. Det var sokker i sandaler. I flipflops. det var... Men så gick han därifrån. Och så hade han byxor med hängröv. Och det jag kände bara... hvorfor kan man bare ikke gå i rigtige sko? Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke det her. Ja, jamen, jeg forstår slet ikke, hvad jeg laver her egentlig. Eller hvad jeg har gjort, men... Hvad fanden filmer du for?